Spørgsmål nummer 1. Hvorfor har du valgt medie og kommunikation? For jeg tror, det er ligesom et globalt. Javel. Spørgsmål nummer 2. Hvad har du lært indtil videre? Hvordan laver en Facebook-side? Ja. Hvad synes du om medie og kommunikation, og hvorfor? Jeg synes, det er sjovt. Det er udfordrende og spændende. Jeg ved ikke hvorfor. Okay, spørgsmål nummer 4. Hvad forventer du af linjen? Den bliver som den er. Bedre fakultet. Javel. Spørgsmål nummer 5. Hvad forventer du at blive bedre til på denne linje? Det ved jeg ikke. Okay. Ja, javel. Jamen, så har vi spørgsmål nummer 7. Vil du anbefale medie og kommunikation til de kommende 7. klasser? Ja, hvis jeg har lyst til alt sjovt og sammen med vennerne, ved jeg. Jamen, så vil jeg bare sige mange tak. Tak, det var fedt.